Jeg har set umanerligt positive anmeldelser af den her film, siden den havde premiere i USA i efteråret. Og da de danske anmeldelser begyndte at tække ind her i januar, så havde jeg svært ved ikke at have tårnhøje forventninger, da jeg så endelig fik sat mig i biografsædet. How did we end up here? This place is horrible. Smells like balls. We had it all. You were a movie star, remember? Who was this guy? He used to be Birdman. I like that poster. You wrote this adaptation? I did, yeah. And you're directing and starring in your adaptation. That's ambitious. Are you afraid people will say you're doing this play to battle the impression that you're a washed-up comic strip character? Absolutely not. That's why 20 years ago I said no to Birdman 4. Hold the mask off! Thank you, everybody. You do hold the mask off! Now you're about to destroy what's left of your career. We should have done that reality show they offered us. Shut up. Oh, ah, I'm gonna crab up on your ass, fucking choke you out. Choke. You know I'm right. You're so annoying. Hey, what's up? Why don't you try to rest a little bit? Hej folkens, og velkommen til Picture Python, anmeldelse nummer 50. Jeg er Svært Niels, og jeg har lige set Birdman med undertitlen The Unexpected Virtue of Ignorance, som muligvis er det mest prætentiøse ved filmen, fra 2014. I Birdman spiller Michael Keaton den fallerede Hollywood-skuespiller Regan Thompson, som for 20 år siden havde succes i rollen som Batman Birdman. Han forsøger nu at genføde sin karriere og sin selvrespekt på de skrå brædder ved at selv skrive, selv instruere og selv spille et Broadway-stykke baseret på Raymond Carver's What We Talk About When We Talk About Love. Det er besværliggør står blandt andet af hans medspiller, den dygtige, men også utilregnelige method actor Mike Shiner, spillet af Edward Norton, og Regans egen indre dæmon, personificeret i karakteren Birdman, som konstant taler ham ned og bringer ham i tvivl om, hvorvidt det, han gør, er det rigtige. Birdman er først og fremmest en mainstream film i kunstfilmklæder, og hvis du synes, at det bare lyder prætentiøst og selvsmagende, så vil jeg sige, at jeg egentlig synes, at den formår at slippe ret godt afsted med ikke at blive alt for svælgende i sine kunstgreb og alt for højpandet. Historien i Birdman har lidt metalag i forhold til Hollywood versus Broadway og selvfølgelig Michael Keatons karriere, men den er ikke sådan synderligt dyb. Det er til gengæld midlerne, hvorved historien er fortalt, som gør den til en anderledes og særdeles seværdig filmoplevelse. For det første er den filmet på en måde, så det virker som om den er filmet i et langt skud. Der er klippet ganske få steder undervejs i filmen. Der er mange scener, som er et langt take. Og kameraet er konstant i bevægelse på en måde, som hele tiden holdt min interesse og opmærksomhed, og filmen havde mig fra første til sidste minut. Igen, det kan godt være, det lyder sådan prætentiøst og kunstfilmagtigt, men jeg synes, det er gjort på en måde, så det virker ret uprætentiøst og lige til og jordbundet. Og jeg synes, det vidner om et kæmpe overskud i forhold til kameraføringen. At instruktøren Alejandro González Iñárritu har fået den utrolig dygtige kameramand Emmanuel Lubezki til at styre showet, har bestemt også noget at sige. De klip, der er undervejs i filmen, er flere steder ret åbenlyse, som for eksempel når kameraet det er på en skuespiller, og så panner op på et højhus mod en aftenhimmel, og så at i løbet af et par sekunder, så morfer den her aftenhimmel til en daggryshimmel, og så panner kameraet igen ned på skuespilleren. Det virker meget sådan, det er et ret åbenlyst klip, uden at være et klip. Og det virker sådan ret jordbundet og ukrukket, og det virker også som om, at Iñárritu, han godt regner med, at seeren godt er klar over, at det her er ikke et one take.
Omvendt synes jeg, det vidner om overskud, når vi ser Reagan, der sidder foran sit spejl i sit omklædningslokale, og så panner kameraet om bagved ham til den sofa, der står, hvor der pludselig sidder en journalist, som stiller spørgsmål, og så panner kameraet tilbage, og så sidder Reagan i noget andet tøj og med ansigtet mod reporteren, og er tydeligvis i gang med at blive interviewet. Det er den her slags fortælletekniske legesyge, som er med til at gøre Birdman utroligt seværdig. Face it, Dad. You're doing this because you're scared to death, like the rest of us, that you don't matter. And you know what? You're right. You don't. Baby, can you understand me now? Sometimes I get a little mad. Don't you know no one alive can always be an angel? When things go wrong, I seem to go bad. Listen to me. You are the original man. Let's make a comeback. That's what I'm talking about. You're a bird man. You are a god. Hey, is this for real or are you shooting a film? A film! People are full of shit. Musikken i Birdman består mestendels af en enkelt trommeslagers sådan jazzede trommebeats, som ligger og accentuerer Reagans mentale tilstand, om det så enten er rolig zen eller om det er kaos. Og fordi filmen er et ret enkelt og intimt portræt af Reagan og hans medspillere og hans producer og hans datter, så synes jeg også, at ideen og konceptet med et enkelt og intimt soundtrack fungerer ret fint. At man ser trommeslageren fysisk i filmen et par gange undervejs, det er meget sjovt, men jeg ved ikke, om det var nødvendigt, og det virker lidt bare som, at det er meta for at være meta. Men selve trommeskorets virkning i filmen synes jeg var ret vellykket. Et element, som også spiller en stor rolle i filmen, og som samtidig er med til at holde den sådan nede på jorden og ikke blive alt for højpandet, det er dens humor. Birdman er en ret sjov film, og meget af humoren udspringer fra sjofle ord og fjollede optrin og Edward Nortons erigerede penis. Og jeg synes, at det vidner om, at Iñárritu ikke har haft i sinde at skabe en sådan selvsmagende kunstfilm, som den kulturelle elite kan sidde og miske sig i. Han er gået efter at være underholdende og engagerende, og i den henseende, der er Birdman fuldt ud vellykket. Sidst, men ikke mindst, vil jeg også lige berøre skuespillet, som hele vejen rundt er virkelig, virkelig godt. Det virker som om, at der er rigtig, rigtig god kemi mellem alle skuespillerne faktisk, og de er altså meget naturlige i deres roller. Jeg var rigtig, rigtig glad for at se Michael Keaton i en hovedrolle igen, for ham har jeg sgu altid godt kunne lide. Og han gjorde det virkelig, virkelig godt, synes jeg. Han overskygges dog af Edward Norton, synes jeg, og Norton er aldeles blændende i filmen her. Zach Galifianakis, som Reagans ven og producer af stykket her, skal også nævnes, fordi han er virkelig, virkelig spiller super godt og er virkelig god som comic relief på en anden måde, end han er i de her hangover-film. Og så spiller Emma Stone, som Reagans datter, spiller også virkelig godt, og Naomi Watts og Andrea Riseborough er også rigtig velfungerende som Regan Thompsons medspiller i skuespillet. Music. He's a Hollywood clown in a Lyco bird suit. Yes, he is. But he's going out on that stage and risking everything. It's about being respected and validated, remember? That's what you told me. That's how you got me into this shit. I got a chance to do something right. I gotta take it. Let's go back one more time and show them what we're capable of. There you go, you motherfucker. Der er dog enkelte små elementer, som ikke er helt velfungerende. Mest åbenlyst er der for eksempel, der bliver sat nogle romancer i gang i løbet af filmen mellem for eksempel Keatons og Riceboroughs karakterer, og der bliver sat en romance i gang mellem Riceborough og Naomi Watts karakterer, og der bliver sat en romance i gang mellem Edward Nortons og Emma Stones karakterer. Og de her romancer, små sideromancer, bliver aldrig fulgt rigtigt til dørs, og de sådan bliver bare lidt ud i sandet til fordel for Regan Thompsons historie. Og jeg er ikke helt sikker på, hvorfor de bliver introduceret i historien andet end bare for at skabe et drama.
Jeg har dog en teori, men det vil muligvis blive anset for at være en spoiler, så skriv en privat besked til min Facebook-side, hvis du vil høre den tanke, jeg har. Jeg giver Birdman 9 ud af 10 p'er. Den har et par små elementer, som jeg ikke er helt tilfreds med, og så var jeg aldrig på noget tidspunkt i filmen emotionelt engageret. Den roede aldrig rundt i mine følelser, den her film, og forblev underholdende og interessant på et relativt overfladisk plan, men hold da op, hvor var den også underholdende og interessant på det plan. Jeg var som sagt tryllebundet og underholdt fra start til slut af skuespillet og karaktererne og ikke mindst kameraføringen. Og der er ingen tvivl om, at Birdman er en film, jeg kommer til at sætte på jævnligt. Netop fordi jeg ikke skal engagere mig emotionelt, når jeg ser den, men bare sådan kan lade mig rive med af de her utrolig velfungerende elementer og lade mig underholde på allerfineste vis. Det er en anderledes filmoplevelse, sjov, velspillet, velinstrueret, velfilmet, og hele vejen igennem en fryd for øjet. Se den. Dude, you fucking rock! Så hvad med jer derude? Har I set Birdman endnu? Og hvad er jeres oplevelse af den? Synes I, den lever op til det enorme hype, der har været omkring den? I må meget gerne kommentere nede i kommentarfelterne. Og så håber jeg, at I har lyst til at tage med en anden gang. Vi ses!